Velkommen til en præsentation af lagerstyringssystemet LabBlock. Jeg hedder Claus Ingemann. Jeg er indehaver af systemet. Kontakt mig, hvis du er interesseret. Vi har været i hænderne på bioanalytikere og laboratoriefolk siden 2014. Vi er udviklet i samarbejde med dem, og lagerstyring er en passion for os, og vi gør vores bedste for, at vi hver dag kører og understøtter produktionen på rigtig mange laboratorier rundt omkring i Danmark, på sygehuse og i private virksomheder. Har du behov for support, er vi til stede på telefon eller rykker ud med meget kort varsel. Vi er tilfredse kunder hele vejen rundt. Der er faktisk ingen kunder, der har forladt os i de 10 år, vi har været i fuld drift. Hvis du ikke er interesseret i sådan en mere nørdet tilgang til lagerstyring på et laboratorie, er det måske nu, du skal gå og kigge på vores hjemmeside www.lagerstyring.com. Her går vi lidt mere ned i detaljerne og ser på, hvordan det fungerer på et laboratorie. Her er det klassiske vareflow på et laboratorie. Vi har produktionen øverst, og så har vi nogle varer, der indgår af alle mulige forskellige karakterer, og de bliver plukket fra nogle lokale lagre, og der er nogle indkøbere, der køber ind, og nogle leverandører, der leverer, og de bliver modtaget på et fjernlager, og så bliver de distribueret internt til de forskellige depoter, hvor de står og venter på at komme ind, inden de bliver taget i brug i produktionen. Det er det vareflow, vi understøtter med LabBlock Plus. Hvis I ser, så er der forskellige funktionaliteter. Og det ene er, at vi scanner varerne ind til hovedlageret, altså når de kommer fra leverandøren, så scanner man og registrerer på en enkel måde varen. Og så udscanner man varen, når den skal ind i selve produktionen, og på den måde er der fuldstændig styr på, hvad der er gået ind på lageret, hvad der er blevet brugt i produktionen, inklusiv lotnummer og udløbsdato osv. I den proces sættes der et defektpunkt eller et minimumsantal, der skal være på lageret, for at det udløser et varsel eller en alarm til indkøber om, at nu den her vare er så langt nede i stok, at den skal bestilles igen. Den varsling sker automatisk i en mail til den eller de indkøbere, der har ansvaret for det depot eller det lager, vi snakker om her. I vores backend er det nemt at få overblik over, hvad det er, der sker, hvad er mængden af varer på lageret, hvad er det for et forbrug, der er. Helt ned på lotnummer og udløbsdato følger vi det, og man kan lave økonomistyring, statistik osv. på det enkelte produkt. Det er muligt at lave sporbarhed hele vejen igennem, så du kan holde øje med at sige, at det her produkt er brugt de her, steder i produktionen, og omvendt kan du tage et specifikt lotnummer ud og se, hvor har det egentlig været henne, hvornår osv. Der er mulighed for at opgradere ens laboratoriedrift på den måde, at noget af det, der sker ud over selve den rent tekniske lagerstyring, det er, at man får langt mere systematik på lageret, og disciplinen om, hvad man tager ud, altså hvad man scanner ud af lageret, bliver også meget mere struktureret, og det vil sige, at det gør det meget nemmere for indkøber og lagerforvalter at styre lageret. Så der er store gevinster at hente, både i den specifikke brug af en enkelt vare, men også i det hele taget i laboratoriestyringen. Det er meget enkelt bygget op. Vi har en database, backend, på vores PC, eller på en PC, som vi får adgang til via internettet. Så har vi en ude på selve på gangen eller på gulvet, hvor vi bruger varen, der har vi en Android-tablet med et SIM-kort, og så er der en Bluetooth-scanner, der er koblet op. Så meget enkelt måde at registrere varer på, når de skal ind og ud i produktionen. Det ser sådan ud, når man plukker en vare, så har man det her overblik på tablet, og man kan se de sidste varer, der er brugt. Så man hele tiden har de varer, der skal ind og ud, så man hele tiden har et overblik over den praktiske brug ude på gulvet. Og her kan man så se, når man skal udlevere en vare, og så præsenterer den i virkeligheden, vi har de her muligheder, du har de her forskellige lotnumre med de her forskellige udløbsdatoer, og så kan du i virkeligheden tage den, der er ældst, for eksempel. Indlevering af varer. Her registrerer du så den mængde varer, der kommer ind, du opretter et lotnummer, en udløbsdato, og skal sætte det antal ind, du gerne vil.
Når du indleverer varen, så ved du som regel på forhånd, hvad det er for en vare, og hvis det er en ny vare, så opretter du den meget hurtigt i systemet og kan registrere oplysninger derfra. Og det hele styres, hele intelligensen ligger i vores backend, for at der er et komplet overblik over de forskellige produkter og de forskellige depoter, man kan sortere på alle mulige måder og søge, og man kan eksportere alle data, så det er nemt at få et overblik på alle tænkelige måder. LabLab har været testet, kritisk testet, i over 10 år, og vi har rettet alle børnesygdomme for mange år siden, og i løbende kommer der ny funktionalitet til, eftersom nye generationer på laboratorierne tager LabLab i brug og ligesom stiller spørgsmålstegn ved, jamen kan vi ikke også gøre sådan her, kan vi ikke også gøre sådan her. Det sætter vi stor pris på det samarbejde, og det har givet os rigtig meget kvalitet alle sammen. Og her kan man bare se detaljeringsniveauet med mulighed for alle mulige felter at registrere og lave log på produktet og skrive leverandører ind og lave kvalitetsstyring osv. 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 Der er rigtig mange finesser. Det bliver alt for nørdet at gå ind i nu, men bare for at sige, at det er der styr på. Her kan man så se indleverings- og udleveringsstatistik, så man kan følge helt ned på udløbsdato og lognummer, hvad der egentlig er sket med den specifikke forsendelse af varer. Det har sikkert rejst en masse spørgsmål. Den kan vi gå ind og kigge på vores lagerstyring.com hjemmeside og få svar på. Vi svarer selvfølgelig gerne på alle mulige konkrete spørgsmål, også i forhold til jeres helt specifikke driftsudfordringer. Så inviter os ud, lad os kigge på jeres produktion, og lad os komme med et bud på, hvordan vi kan være med til at understøtte den. Lagerstyring handler om tillid, og så virkelig meget om praktik. Og vi er der, hvor det er meget praktisk, så det er vores styrke, det har vi vist, vi kan i 10 år, så tag fat i os. Vi vil elske at give jer en hånd med på vejen. Tak for din opmærksomhed.